Velkommen til endnu en læringsvideo her på Brise FC's YouTube-kanal. I den her video der skal du simpelthen lære at smashe som mig. Jeg er ikke den mest smidige takeball-spiller, så det her det er sådan en smash, som stort set alle kan lære. Så er du ikke så smidig, så kan det være en god idé at se med i den her video, for så kan du faktisk stadig lære at smash. Det er ikke dig, der skyder bolden ud af banen sikkert, men vi skal nok få lidt fart på, og vi skal nok få lavet nogle point. Det lover jeg dig. Men se med her. Det eneste, du skal bruge for at komme i gang, det er en fed techball-bold, eller en anden bold for den sags skyld, og et techball-bord, og så er du egentlig klar til at komme i gang. Nu vil jeg tage dig igennem et par få steps til, hvordan du kan komme i gang med det her. Første step, det er, at du skal have lært at tæmme bolden med indersiden. Så det vil sige, at hvis jeg kaster bolden ind her, så skal jeg kunne tage en berøring her. Og vi har faktisk lavet en anden læringsvideo på det også. Der ligger et link ned i beskrivelsen, så hvis du gerne vil lære at jonglere med indersiden, så kan du også lære det. Og hvis du føler, at din inderside den egentlig er okay, og den er god nok til at gå videre, jamen så går vi egentlig bare direkte videre til step nummer 2, som er noget af det sværeste, fordi her skal vi faktisk få bolden til at ligge perfekt til, at vi kan smash den ned. Så når vi har kastet bolden ind her, hvis man selv tager berøringen, så skal vi have bolden med herud, så vi kan skyde til den her. Den må hverken komme for lang eller for kort. Kommer den for kort, så kan den blive svært. Kommer den for lang, så er man selvfølgelig overtrådt. Og her er det selvfølgelig vigtigt, at du bruger låret. Prøv at vise det her. Låret, at du ikke bruger knæet. For rammer du med knæet, så vil du opleve, at den gør sådan der, eller den flyver meget, meget langt til siden, eller lige op, whatever. Så brug låret. Meget bedre balance, meget bedre styring med bolden. Nu prøver jeg at vise det her. Så derind, ram, og brug låret, bum, og så kan du skyde til den her. Mange techballspillere, de vil gerne have, at bolden den ryger rigtig højt op, når de skal smash, fordi så kan de få benet højt op, og så kan de klasse til den. Men er du ikke så smidig, ligesom mig, der er lidt mere stivben i det, blevet en lille smule smidigere, jamen så behøves bolden ikke at komme så højt op i luften. Selvfølgelig skal bolden ikke være hernede, så vi kommer til at skyde nettet, men jeg kan faktisk godt lide at have en hurtig berøring på. Så det vil sige, lige når jeg har lagt den op, og den kommer herop, så skyder jeg faktisk hurtigt til den. Og det gør også, at den kan være svær for modstanderen, og det er også nemmere for dig at ramme fra alle mulige forskellige vinkler. Så det er altså en meget effektiv smash. Ikke den, hvor bolden ryger ud af banen, men du sætter pres på modstanderen hele tiden. Og hvis jeg lige skal komme med et ekstra tip, så er det, når du lægger bolden op, det vil sige step nummer 2. Lad være med at gå for hurtigt ind i bolden, for lægger du den op, og du går ind med det samme, jamen så vil du opleve, at din fod er for tæt på kroppen, og så bliver det sådan noget, hvor du er ude af balancen, når du smasher, så rammer du højst sandsynligt ikke. Så det vil sige, når du har lagt den op, afvent, stille og roligt, og gå ind og skyde. Selvfølgelig skal du skyde hurtigt til den, men ikke løbe ind i den. Så det skal være sådan her, stille og roligt ind i den, bum, bum, og så rammer du. Og du kan se, at mit ben var faktisk ikke særlig højt op her, men alligevel så rammer vi altså bordet. Og du kan ramme derfra, du kan også ramme herfra. Det er fordelen ved den her type smash. Og mange af de andre, jeg møder, de hader ofte at spille mod mig, fordi at den netop rammer på så mange forskellige vinkler. Så det er sådan en effektiv en. Og så er vi så klar med tredje og sidste step, som er der, hvor vi simpelthen skal klaske til bolden. Vi skal lave vores point, og vi skal gerne ramme bolden med indersiden. Så her omkring, bum, ikke med tæerne, ikke med hælen, men med indersiden, så får vi altså mest fart på smashen. Så step 1, indersiden, step 2, låret, og step 3, klasker vi til den. Sådan her skulle det gerne se ud, når vi sætter det hele sammen. Bum, bum, bum. Og den aller sidste ting, det er, når du smasher, hvis du gerne vil have lidt mere fart på, så ser om du kan læne kroppen med ind over bolden. Så det vil sige, at i stedet for at du bare har et stivt ben, der gør sådan her, så lige snart du smasher til den, jamen så læner lidt ned, så kroppen den genererer noget power. Så det vil sige, når du smasher, jamen få kroppen med ned, så får du også mere fart på. Det er klart, at du helt herude og skal smash, så er det selvfølgelig sværere, men er du tæt på nettet, så træk da lige kroppen med ned, så får den altså lidt mere fart, og så er den altså sværere for modstanderen at få fat i. Så er vi ved at være ved vejs ende. Jeg håber virkelig, du har nyt at se med, og jeg håber virkelig, du kan bruge videoen til noget. Jeg blev altså nummer 4 til VM 2023 i techball, blandt andet ved at kunne bruge netop den her smash. Så den kan altså bruges til et eller andet i hvert fald. Men husk at like videoen og abonnere på kanalen. Tjek briseshoppen.dk, hvis du er fat i techball-bolde, techball-borde og alt muligt andet fodboldudstyr. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i den næste video, og du kommer ud og spiller noget techball. Så kom i gang.